danskere. Rigtig god fornøjelse med danskere. Come on!
ved at sige ud, ind kommer Morten Sagers og Chris Kristoffersen. Der er tre andre i kampe i gang på nuværende tidspunkt. Efter 3 minutter fører Næstved over hos SISU med 14-3. Nummer 15, Daryl McCoy, det var hans første fejl, det var anden. Bare ved at skifte ud, ind kommer nummer 4, Sebastian Ulrichs.
Bare plads nummer 4, Sebastian Ulrichs, det var hans anden fejl. Det er på vejen værs nummer 6, og lande Ballerkæden over 15, Sebastian. Sorry, but when we go to
score, begge stopkast. SISU skifter ud, indkommer nummer 8, David Harder. Sius nummer 5. Mathias Lange, det var første fejl. Femte holdfejl. Jeg skal gå ud. Ind kommer nummer 8, Thomas Lærke. Hey, let's go!
kommer Svendborg på assist. Tak for det. Svendborg fører 17-14 i Aalborg. Hørsholm er foran mod Værløse på udebane. Hørsholm fører 25-23. Og i kampen mellem Næstved og Horsens IC resterer der 15 sekunder af første periode. Næstved fører 25-23. I den kamp er Simars Jens topscorer på bakken, Lars, han har scoret 5 point. Daryl McCoy har scoret 6 point på SISU. Så der starter begge to på straffekassen inden i den rådslag, og rammer de ikke første gang,
en masse. He played much, but he didn't play. Thank you.
Thomasen, det var hans første fejl. Daryl McCoy, and a score of 2 points.
SISU. Det var hans første fejl. Og vi har sikker service. Rent af den højeste plan til at tørre gulvet. Thank you.
hans anden fejl. Thank you.
to win in Anders August Pets. Jonas er sponsoreret af SISU. Fejl, der var næsten nummer 12, Jonas Sorel. Det var hans anden fejl. Yeah.
SISU nummer 6, Michael Vincent. Det var hans første fejl. Vi har fundet en deltag i vores VD-kørekortkonkurrence, sponsoreret af Køreskolen 5 Gear. Vi skal bede Daniel Agerbo Andersen og henvende til speakerbordet. Daniel Agerbo Andersen ved speakerbordet. Tak for det. Tak for det, jeg skal gøre ud. Ind kommer Thomas Lærke og Chris Kristoffersen. Og hvis jeg tør rullet, det er selvfølgelig sent klar service, der står for det. I kom med Værløs og Hørsholm, er holdene færdige med tredje periode. Hørsholm fører fortsat nu 58-52. Ah!
nummer 10, Daryl Martin, det var en stræmme fejl. Vi har faktisk allerede fundet en vinder på første forsøg.
I kampen med Aalborg Vikings og Svendborg Rebels, der stiger der 6,5 minutter. Svendborg fører 77-63. Daryl McCoy.
6, Michael Vincents anden fejl. Det var hans fjerde fejl. Det er fra SISU kommer nummer 8, David Harald, nummer 10, Daryl McCoy. Ind for vej med jeres nummer 13, Morten Salers. Thank you.
SISU. Nummer 10, Daryl McCoy. Det var hans fjerde fejl. Thank you.
7 fra Lundby, det var hans 4. fejl. Bare bliver skiftet ud, ind kommer Thomas Lærke. Der er den fejl til Nicolai Iversen. Anden fejl. Sidste nummer 6, Michael Vincent. Tredje fejl. Anden fejl. Nej, det var tredje fejl. Sidste skift ud. Ind kommer Jonas Giese. Yeah!
Odense er slut. Værløse mødte Hørsholm. Værløse fik deres første sejr denne sæson. 76-69. Daryl McCoy, 2 points up. Kig ud på banen.